på TPU musiklinjen, der laver man mange ting. Vi har både været på workshops, og vi bliver man er i nogle forskellige samspilsgrupper. Eller koncerter et par gange i løbet af året. Nogle forårskoncerter, noget teaterkoncerter, sådan lidt hist og pist. Ja, vi har en kæmpe musical også, som kommer i slutningen, i løbet af det omkring slutningen af året. Mega fedt. Stor oplevelse i hvert fald. Det er super fedt. Jeg ved ikke, det var måske egentlig der, hvor det egentlig også gik op for mig. Det er nok egentlig det her, jeg gerne vil. Kom op og ryste numsen op på en scene. Eller nej, selvfølgelig kroppen. Og så ligesom bare give den gas og være der. Og sådan. Altså, man står deroppe med en hel masse mennesker og samarbejder omkring én ting, og det er helt vildt fantastisk. Det jeg har lært på musikken, det, eller hvad jeg i hvert fald er blevet markant bedre til, det er det der med at spille sammen og være i et musikhold, kan man sige. Jeg har fundet mit instrument, skal jeg til at sige. Jeg har endelig fundet, hvad fanden jeg gider at spille. Nu har jeg prøvet alt muligt, og det er bass. Og det er jeg blevet mega god til, og, eller, det synes, eller jeg er i hvert fald blevet bedre. Jeg skal ikke lide sejt. Du er sindssygt, Steven. Du er sindssygt. Tak. Vi spiller i nogle bands, hvor det ikke kun handler om en selv, det handler om os alle sammen. Så jeg har lært meget til hensyn til andre og hjælpe dem. Og få hjælp inden for musik. Den mest positive oplevelse, jeg har haft, tror jeg, det er, har været teaterkoncerten. Hvor man er ligesom man er presset til at kunne sit instrument, ikke? Og hvis man fucker op, så er det noget rigtig lort, ikke? Men man øver, og det var en vildt fed oplevelse at have så stor en rolle. Og man alle sammen arbejdede sammen, og det var vildt fedt, synes jeg. Så du har en positiv oplevelse for mig. Nej, det var også super fedt. Det var efterskolernes musikfestival. Hvor vi var 10 efterskoler, så vi var sådan cirka 1000 mennesker på et sted. Så var der omtrent 4 scener, og så galt det så om, at alle ligesom bare skulle op og optræde deres 3-4 numre-agtigt. Og på de forskellige scener, og det var virkelig nice. Det var så fedt. Også bare at høre andre efterskoler, og hvor meget de gik op i det, eller sådan, hvor dygtige de var, og sådan noget. Det var super nice. Man skal vælge musiklinjen, hvis man selvfølgelig kan lide at spille musik, og det kommer ikke an på noget niveau, man har. Hvis man bare interesserer sig inden for musik, bare en lille smule, så kan man alle være med. Jeg vil sige, at musiklinjen er for dem, der enten allerede kan spille et instrument, eller kan synge, eller der i hele taget gerne vil lære det, eller udvikle sig. Altså, jeg var jo rigtig bange for, at jeg ikke var god nok. Det var det, der gjorde mig i tvivl, men når man kommer hen, det er som om, der er alle gode nok. Ja. Lærerne er gode til at løfte en op, og der er ikke nogen, der står og griner hinanden, fordi man er mindre god overhovedet. Alle er med. Alle kan lære det.